Hej YouTube. Vores navn det er Gaming. Nej, Danish Gaming 303, og det her det er vores første video med GTA EV episoder, fordi vi til sige det. Altså, ja. Det er mig og min lillebrors kanal, og vi skal til at spille alle mulige sjove spil og have det sjovt. Ja, det var han sidder så og kommenterer med headsetet. Så, ja. Lad os begynde. Hvad laver han? Seriøst, hvis det er sådan der man kører, når man taxamand, så skal jeg blive taxamand. Seriøst. Chequea como se venera. Okay, jeg kommer lige tilbage her. Nu er det mig, der sidder her med headsetet. Så... Det kører. Wow, hvorfor har jeg politik? Nå ja, jeg skød ham der i hovedet. Det glemte jeg lige. Ups. Okay, lad os skaffe os en meget federe bil. Jeg skriver lige koden her. Porsche, tror jeg. Ellers har jeg skrevet det forkert. Nej, det var det for mig. Ja. Hvad sker der for den der? Nå. Så lad os køre lidt rundt i Ferrari'en. Eller, nej, ved du hvad? Jo. Den kører stærkt. Åh nej! Åh shit. Det var utroligt, jeg ikke fløjede forhånd der. Oh shit! Og den der er meget federe. Den røde der. Rød Ferrari. Vi skal også have en Porsche snart. Shit, hvordan kommer man... Sådan der. Okay, lad os lige... Okay. Selvfølgelig bilalarm. Here's some more lies from the guys at Weasel. I feel the same way about this next track as I feel about the colour taupe, which is American for beige. Yeah. This house party is crazy. My crew is hella wavy. Yo, flick the cup, then say what's up, then slide out with your lady. No ifs or buts about it. My style is technotronic. Got grips and models, so spin the bottle, girl. I'm just getting started. Get up, pump the volume, feel the bass. Oh, shit. Han har ikke røven resten af sit liv. We in the house and we here to stay.
Get up. Undergrunden. Lad os se, om vi kan få vores bil med derned. Kom nu. Shit. Okay. Nej. Vi skal herned. Lad os give ham der politimanager. Ups. Hvad er det der? Hvem skyder? Wow. You are going down. Freeze. No, you are going down. Whee! Oh shit! Okay. Politi, hvor er I? Nå. Vi kan teste vores machine gun på ham her. Og ham her. Og ham. Oh. Shit. Ikke så fedt med så meget politi i undergrunden, men okay, det kan man. Yeah, bitch. You can't catch me. Jump. Hvorfor stopper togene ikke? Hvor er de? Det gør ondt. Det der gør også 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 ondt. Det der gør endnu mere ondt. I røvhullet. I maven. Og i hovedet. Okay, lad os se om vi kan finde Redman. Okay, ved du hvad? Jeg er ikke så god til at... Jeg har ikke så meget tålmodighed, så jeg orker ikke at finde Redman. Lol, hvad er det der? Bare sådan et sted, hvor at der er åbent af en eller anden grund. Jeg kan godt lide den her shotgun er eksplosiv, og den skyder hurtigt. Jeg savner kabin. Man kan ikke spawne den herinde. Vi må komme ud herfra på en eller anden... vi slipper væk på politiet, fordi de kan se os. Nice. Løb alt, hvad du kan, Louis. Kom nu! Nej, ikke en politis... eller
slået brev. Togstation. Nej, det er ikke godt, det er ikke godt. Så skal vi bare blive sådan her.